kender alle dem her. Vi løber lidt over 6. Vi har en god tur i år. Ja, det er godt lyne. Godt kæmpe. Nej, kæmpe. Han under 3, ikke? Er det ikke det, der er med? Ja. Lille fælde. Den delte det så. De stod og fandt næsten så. Den skulle starte, mand. Den er der et eller andet i. Godt kun fik en halv, for det er nok ikke sundt. Det fester ud efter... Nogen, der skal have en. Det er pissegod. Det er da ikke give, vel? Nej, det er klift bare. Ej, så vil du ikke. Nej. Jeg tror, jeg får knopper af dem. De er fandme fine, jo. Ja. Lige niveauet over har i gode. Og når de så er lagt, altså når det bliver varmt nu, så er de altså kanon, det er. Så en udsendelse om alt det der med, man tager bag efter, dem der får de billeder og alt det der. Nej. Ja, vi når, så vi kan nå at blive våde. Ja, ind under planen. Man er kommet i sketch, så vi står altså ikke helt fast i det der. Jo, det er en pæl der. Ja. Sådan ind. Ja. Spændende der. Det er fedt. Bare løb over til den pæl der derovre. Ja, med blade på. Bare den der lige derovre. Ej, det var den, vi løb forbi lige før, der ved mountainbike-tingen der.
Prøv at høre, det gør vi allerede nu, Stavn.